Ja. Skal du ud og bade? Ja. Tjek lige hullerne nu. Det er det, jeg har sagt til dig, at hvis det er sådan, at du har Barcelona-trøjen på, når man er under 10 og spiller i Barcelona, så skal en skulder vende mod mål, når man modtager bolden. Man skal tæmpe den med den svage og aflevere med den gode. Vidste du det, Ronny? At i akademiet i Barcelona, der lærer de børnene, at når de modtager bolden, så skal skuldrene være mod stolperne. Er det ikke vildt? Malus bror har lige lavet en reklamefilm med Ronaldo. Nå, jeg har et billede af den. Det ser helt sindssygt ud. Han står og viser ham, hvordan man tæmmer en bold. Altså Martin viser Ronaldo, hvordan man skal tæmme bolden. Det ser helt sindssygt ud. Så du Zlatans mening om Ronaldo? Nej. I like Messi. Ronaldo to me is a trained product. Det er så vildt det der med, at vores nabo, der hvor vi bor, fik sat sit hus i stand for 10-12 år siden. Så viste han os nogle fotos. Så sagde han, prøv at se, hvem det er, ham der er murarbejdsmand. Så var det Zlatan, som gik sådan og murede. Nej. Jo. Prøv at se her. Er du med? Prøv at se her. Se her. Det er Martin. Det er Ronaldo, ham der.